Hey, hvad så Tillas? Nuller fra Det Dullermand, og velkommen til en forhåbentlig meget underholdende video, hvor jeg viser jer en live benchmark af CSGO, eller bedre kendt som Counter-Strike Global Offensive. Jeg skal teste i dag et GeForce 9800 GTX Plus grafikkort. GTX Plus, det er sådan set det samme som 9800 GTX, bortset fra at den er bare blevet lidt mere energieffektiv. Jeg har den her som et slags proof, som I kan se her. 9800 GTX Plus. Ikke så i hvert fald en driver der i. Det er ikke den nyeste driver, men det gør ikke noget, fordi, well, det er min yndlingsdriver, når det kommer til Nvidia. I kan se den overclocket en lille bitte smule, så I skal nok forvente, at hvis I selv har en idé om at få sådan en, så forvent cirka mellem 5 og 10% mindre FPS. Men I kan sikkert også høre den her fra sådan en lille whooshy lyd. Så, wow. Vi skal køre fuld HD på hele lortet, basically. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan flytte kameraen lidt smule. Bare sådan, så I kan... I kan jo se FPS'ene. Sorry, min fejl. I kan se FPS'ene hernede med Netgraph-kommandoen. Jeg vil sige, at det er en 512 MB grafikkort, og det spil kan bruge mere end det. Så ikke få... ikke stå og skide bukserne, hvis det er, at I synes, den kører helvede til. I kan se indstillingerne. Vi kører max i grafik. Igen, hvis vi kører 720p eller alting på lavest, så får vi væsentligt mere ydelse. Ej, jeg har faktisk godt skruet den ned til 4x MSAA, eller hvad, vi slår den sgu helt fra. Det er jo et resten af systemet er en Core i5 3,3 GHz, og den har 8 GB RAM. Så der er ikke sidder ikke noget Core 2 Quad eller sådan noget mere current gen, men det er noget i hvert fald, vi får arbejdet på. Og så vil jeg kommentere under forløbet her, når det er, at for jeg kan se, hvis jeg har min finger herovre, så har jeg nemlig en lille graf, som I kan se her i billedet, som viser, hvor meget RAM den bruger. Når den bruger mere end 500 MB RAM, så siger jeg lige til, bare hvis I indtil jeg kigger på FPS'ene. Som sagt, I så næsten max, undtaget lidt mindre anti-aliasing, det der haløjse filter der. Antisotropisk filtrering faktisk, det hedder faktisk, mener jeg faktisk, det hedder. Anyways, lad os få spillet noget CSGO. CSGO. Come on. Finally. Så der er ikke lyd på, fordi jeg er headset på, by the way. Så det her til os, det er en live benchmark af 9800 GTX Plus, mindre overclock. Well, den holder sig cirka 60 fps. Men næsten max grafik igen. Jeg vil ikke anbefale så meget anti-aliasing. Og lige nu der bruger den 507 MB RAM i øvrigt, så den, det er faktisk mest af på grund af mangel på RAM, at vi ikke kan få flere FPS lige nu. Men 60 FPS for mit vedkommende, det er meget spilbart, hvis I spørger mig selvfølgelig. Okay, lidt meget lock der. Så jeg spiller lige en 5 minutters tid, og så er det vist også det. Stay tuned, fordi jeg laver måske flere live benchmarks, by the way. Så indtil videre vil jeg faktisk sige, at det er faktisk ikke så tosset. Den bruger rammene ganske fint. Der er ikke så mange af de der usage spikes, altså hvor den går op og ned i usage hele tiden. Den står på 99% langt det meste af tiden. Og den bruger også meget min CPU-kraft i øvrigt. Oh. Så I kan se til, at den er cirka på 60 fps stort set hele tiden, så jeg vil sige personligt, det er meget, meget spilbart. Jeg har sikkert sagt det før. Lad os prøve at gå herop mod træerne. Der plejer den at slå de der filter der til, fordi der er så mange detaljer her. Wow, okay, den dropper lidt ned til en 40 fps, ja. Men hvis jeg skruer lidt af det der antisotropiske filtrering der, så er jeg ret sikker på, at I får væsentligt flere fps. Jeg spiller bare med den indstilling, jeg personligt føler er den anbefalede indstilling til CSGO. Men selvfølgelig, hvis du skruer helt ned for indstillingerne, så har jeg prøvet at teste, og der får du ca. 100 fps på laveste indstilling, selv i fuld HD.
Og det er simpelthen fordi, at den bruger ikke nær så meget RAM længere. Blandt andet. Men lad os lige få spillet lige et par sekunder mere, så kan jeg godt prøve at vise, hvad den kan på laveste indstilling i fuld HD. Bare så. Fordi der er mange, der spørger, hvor mange FPS kan den? Kan den trække de 100 FPS? Det kommer an på, hvilken grafisk indstilling du spiller på. Ligesom jeg kan sige til jer, at jeg godt trække Battlefield 3 med 100 FPS. Men I skal ikke regne med det på højeste indstilling. Så det er også en lille disclaimer til dem, der spørger, kan den 100 FPS? Det kan den. Så næste gang jeg dør, forhåbentlig inden længe. Der gjorde så det. Lad os prøve at skifte videoindstillingen til den laveste indstilling, fordi det er jo det, som de fleste pros såkaldt vil spille. Jeg lader FXAA slå til, fordi wow, det ser så meget pænt ud, hvis I spørger mig. For helvede, jeg fik ikke lov til at spille, goddammit. Nå, lige meget. I kan se på FPS'ene. Nu ligger den på ca. 140 FPS. Det er i hvert fald over 100 FPS med sikkerhed. Så selv til, lad os prøve at tjekke FPS'ene. Selv med et konge grafikkort dengang, et flagskib single GPU grafikkort fra 2008, kan spille CSGO med over 100 FPS. Wow. Meget imponerende. Så jeg beklager, hvis jeg ikke har lyd på, men well, jeg kan tage request, hvis jeg skal spille med lyd på. Selvom det er jo mest alle FPS, I skal holde øje med. Hvis I spørger mig i hvert fald. Spiller vi lige et minut mere. Og så er det vist også det. Så spørg endelig, hvis der er spil, som jeg skal prøve at teste med 9800 GTX Plus'eren. Jeg er den personligt, så jeg har ikke nogen frist til, hvornår jeg skal af med den. Ja, jeg tror vist også, det var det. Så jeg kan se til, at den kan trække CSGO på højeste grafik. Ikke altid 60 FPS, men det kan da lade sig gøre, I guess. Og hvis du skruer helt ned for indstillingerne, så kan du godt forvente at få over 100 FPS på den. Og husk, League er en af de mest krævende maps, så hvis du spiller sådan som Dust 2 eller sådan noget lignende, så kan du godt få lidt mere ydelse ud af den. Men det var i hvert fald den her gang til os med en live benchmark af CSGO. Synes I, at grafikkortet ydede, som den skulle, og ellers så er I velkommen til os at smide en like for, at jeg har skaffet sådan et grafikkort. I øvrigt den første brugte grafikkort, jeg selv har fået. Eller købt, faktisk. Men det var i hvert fald den her gang til os, og vi ses til næste gang.